så er vi nødt til at gå lidt rundt sådan her. Så kan vi stå og kigge på jer rigtig godt, så kan alle gæsterne også se jer. Så skal der spille lidt musik. Hvis nu I stiller jer op i en rundkreds. Der kommer et par mere, okay, det er jo godt. Det var godt. Er der par mere? Der kommer lige et par, 2 mere. Det var godt. Altså ikke vasker, men... Nå, ikke en masse. Okay. Tilskuer. Passer det med antallet? Kan man få en med alle sammen? Og roser og roser og roser din vej. Og kom så og kom så og danske med mig. Danser vi? Og roser og roser og roser din vej. Og kom så og kom så og danske med mig. Ris, rasp lige op.